Hej unger, så blev det fredag, weekenden står for døren, og når vi kommer tilbage efter weekenden, så har vi efterårsferie. Og vi har selvfølgelig lidt godter planlagt til jer i løbet af den kommende uge, som jeg tænker, jeg lige vil prøve at gennemgå for jer her. Om mandagen har vi filmmarathon nede i biografen. Der kommer til at blive lavet popcorn, I får lov til at vælge, hvad vi skal se film, og så hygger vi bare hele dagen. Om tirsdagen, der er det turdag. Der skal vi til Glyptoteket. Der er rigtig flot. Der er en masse fede statuer, man kan få lov til at komme ind og se. Og onsdag har vi turneringsdag. Der kommer til at være en lille wingman-turnering eller en lille udfordring, så du kan udfordre de andre børn eller de voksne til noget, som du er ekstra god til. Om torsdagen har vi endnu en turdag, hvor vi skal på eksperimentaret. Og om fredagen har vi fælles frokost herhjemme. Så alle dage på nær fredag, der skal du huske at have en madpakke med, fordi der bliver altså ikke serveret snack i løbet af ferien. Og på tirsdag og torsdag, når det er turdag, der skal du være i klubben allersenest 10:30, hvis du gerne vil med på tur. Ellers så håber jeg bare, at vi ses hernede i Klub Trama til en rigtig fed efterårsferie. Vi ses.